nutits, inden du skriver. Danmark med. Jeg håber, du har en dejlig fredag for en rigtig god weekend. Lige om lidt der er klar med Jonas Stemme og reporter med Raskar. Programmet præsenteres af Lundgren til det, du har allermest brug for. Der er rig, og så er der Eurojackpot-rig. Fredag er der hele 200 millioner i puljen. For dig, der ikke bare vil være almindelig rig. Nu kan du vinde din helt egen dag som Eurojackpot-rig. Deltag på eurojackpotrig.dk. Netto længe leve! Hurra, hurra, hurra! Og så er det langt! Netto fejrer 37 års fødselsdag med masser af højt humør, festlige fristelser og lave priser. Hedegaard økologiske æg 20 styk 35 kroner. Bagerens hvedemel 2 kilo 5 kroner. Banan 1 krone. Festen starter lørdag i Netto. Spil med hver dag i vores store fødselsdag. Fødselsdag med en fest af gode tilbud. Du kan for eksempel få en pakke cirkelkaffe til 24,95, en pakke lurpak smør til 12 kroner og 6 flasker wine rødvin til kun 2,99. Du sparer 475 kroner. Vi ses til fødselsdag i Superbrugsen. Hej, jeg er jeres turguide i dag. Lidt frem til venstre ser jeg Amalienborg Slot, Københavns fineste attraktion. Undskyld, altså du ved godt, vi er i Oslo, ikke? Det var Kon-Tiki-museet. Skulle have gået til Louis Nielsen. Lige nu får du 50% rabat på alle glas, når du køber briller. Det er forår i Føtex, og det spirer allerede med masser af gode tilbud. Fredag, lørdag og søndag i denne uge kan du for eksempel spare hele 40% på damer og børnetøj. Gælder dog ikke 808, strømper, accessories samt varer i sports- og undertøjsafdelingen. Vi ses i Føtex. Hver dag har sin rytme. Husk Livol vitaminpiller til hele familien. Hver dag. Lettere at synke og let at finde. I dit supermarked og i Matas. I Bauhaus er der altid meget mere at komme efter, og altid til stærke priser. Lige nu sparer du for eksempel 20% på alt elværktøj fra Grøn Bosch, og du får 3 liter Bauhaus vintersprinklervæske for kun 10 kroner. Så kom ind i dit lokale varehus, eller se meget mere på Bauhaus.dk. Bauhaus. Mere end byggemarked. Clara fra Kolding har vundet mere end 150 millioner kroner, da hun har ramt 4 jackpots i løbet af hendes liv. Føler du dig lige så heldig som Clara? Så køb en ny Nissan Micra og få chancen for at vinde det. Se vores fantastiske tilbud på Nissan.dk. Nissan Innovation that excites. Lidl overrasker med fashionable denim. Skab din helt egen stil med Heidi Klums kollektion Let's Denim fra Ismara og Pep
Aktionen til søndag den 4. marts, eksklusivt til Lidl Fashion Week i din Lidl. Lidl